Lad os prøve at se nærmere på, hvad uegentlige integraler egentlig er for en størrelse. For at vi kan genkende dem, skal vi lige have fat i, hvad vi egentlig tænker på med et normalt bestemt integral. Og det er et integral på den her form, hvor vi har en nedre grænse a, en øvre grænse b, og så en eller anden funktion f af x, vi ønsker at integrere over integralet. Eller over, integrere over det her interval. Og det vi så tænker, der er værdien af det her integral, jamen det er, hvad er arealet af den her kurve, eller nedenunder den her kurve, over det her interval fra a til og med b. Og det giver også god mening at gøre det på den måde. De uegentlige integraler, det handler om de situationer, hvor enten funktionen opfører sig lidt mærkeligt inden for det her interval, vi ønsker at integrere over, eller at grænserne gør. Og den første type af uegentlige integraler, vi kan løbe ind i, det er hvis grænserne, enten den ene eller begge to, går mod uendelig. Så hvis b, den øvre grænse, er plus uendelig, og eller hvis a, nedre grænse, er minus uendelig, så har vi et uegentligt integrale af type 1, som det bliver så kaldt så fint. Man kan også forestille sig, at den funktion, man integrerer, den vil gå op mod en værdi på uendelig et eller andet sted, ved en bestemt x-værdi, og så har vi et integrale, et uendeligt integrale af type 2. Og lad os prøve at se nærmere på begge de her tilfælde, hvordan vi håndterer dem. Det første eksempel, jeg vil tage fat i, det er den her, der har en grænse fra minus uendelig, der går op til uendelig, og integrale af funktionen 1 plus x i anden, integreret med hensyn til x. Og skal vi lige prøve at skitsere funktionen, så har vi vores koordinatsystem her. Og lige tegne lidt ekstra på her med, hvad er x-aksen og hvad er y-aksen. Funktionen starter heroppe ved en værdi på 1. Og når vi så går ud til, at x er blevet 1, så bare sige, det er her, jamen så er funktionsværdien blevet til en halv, fordi så er vi 1 plus 1 i anden. Når vi herud til x lige 2, så har vi 1 plus 2 i anden, alt i alt 5, så er vi nede på 0,2. Så vi har en funktion, der måske ser ud nogenlunde på den her måde. Altså den flader ret hurtigt ud, og så skal jeg så bestemme, hvad arealet nedenunder her. Og den gør præcis det samme til den anden side, fordi x i anden er det, vi kalder symmetrisk. Det vil sige, om vi sætter plus 1 ind eller minus 1 ind, det giver præcis det samme. Så nu skal vi så hitte ud af, hvad er arealet under de her kurve, eller den her kurve. Så det område, jeg har skraveret her. Og grænserne går så mod uendelig. Så for at gøre det her lidt let at arbejde med, så benytter jeg først, at funktionen er symmetrisk omkring y-aksen. Så i stedet for at integrere over hele funktionen, så tager jeg kun den højre del af funktionen og integrerer over, så ganger jeg med 2, fordi den venstre del skulle have præcis samme værdi. Og så reducerer jeg integralet fra at gå fra 0 til uendelig. Sådan der. Og så er vi ikke umiddelbart i stand til at sætte den her øvre grænse ind, så det klarer vi ved at lave eller se på grænsen, hvor en eller anden størrelse, vi kalder r, den sætter vi til at gå mod uendelig. Fordi vi ved ikke, hvordan vi skal håndtere et integral med en uendelig grænse. Men hvis vi har en endelig grænse, vi kan kalde store r heroppe, så kan vi måske finde stamfunktionen til det her, og så komme videre den vej. Sådan der. Og næste skridt, jamen det er egentlig bare at løse det her. Vi har stadigvæk samme grænse, hvor r går mod uendelig. Og finder vi stamfunktionen af det her op, så har vi, at det bliver tangens invers til x. Og så skal vi så have sat de her grænser ind. Den øvre grænse, det var x lige med r, og den nedre grænse, det var så x lige med 0. Og skal vi have sat de her grænser ind, så kan vi tage fat i det direkte.
tangens til 0, det er 0, det vil sige tangens til minus første til 0, det er også 0, så den del flader ud. Og så er vi tilbage med, at vi skal have taget grænseværdien, hvor stor r går mod uendelig af tangens i minus første til store r. Og tangens i minus første, når den går mod uendelig, så lad os lige prøve at tegne tangensfunktionen op. Ligger her. Vokser den op mod uendelig, og så kører den ned igen. Så den værdi, vi skal finde, det er, når funktionen går mod uendelig. Altså, vi går helt heroppe af, jamen, hvad er det, vi rammer her? Og det må den gøre. Den har en periodetid på pi, så det må være, når vi når herud til pi halve. Så den her grænse bevæger sig mod pi halve. Og så havde vi et total ude foran, så derfor får vi et svar, der hedder 2 gange pi halve, eller bare pi for det her integral. Det kan man selvfølgelig taste af i MATLAB og prøve at få MATLAB til at integrere funktionen og se, om man får en værdi, der er bare nogenlunde tæt på den her. Så langt så godt. Så det vi gør, hvis vi løber ind i et integral, et uendeligt integral af type 1, det er, at vi i stedet for at sætte uendelig ind som øvre grænse eller nedre grænse, så laver man en grænseværdi, hvor grænsen skubbes op mod uendelig, men så finder man stamfunktionen først, og så bagefter indsætter man grænsen. Og det fungerede ganske fint i det her tilfælde. Lad os prøve at se på et eksempel med en type 2 uendeligt integral. Og det kan være det her integral for eksempel, der går fra 0 op til 1 af funktionen, 1 delt med, og så har vi kvadratroden af x, integreret med hensyn til x. Skal vi prøve at se på, hvordan den her funktion opfører sig. Så har vi x ud af den her akse, og hvis vi så sætter x lige 1 eller x lige 2 ind, så vil x lige 1, så har vi 1 delt med kvadratroden af x, det vil sige, vi også får et tal her. Hvis vi sætter 2 ind, så er kvadratroden af 2, det er 1,4, så det bliver 0,7, så det er vel cirka der, og hvis vi 3 og 4 ud til det her punkt, sætter kvadratroden af 4 ind, så får vi 1 delt med 2, altså en halv, så lægger vi cirka her. Så den her del, det er sådan en funktion, der langsomt flader ud. Men når vi så går hen mod 0, så har vi en funktion, der vokser og vokser og går hele vejen op mod uendelig i det her sted. Og så er spørgsmålet, er der et endeligt areal af det her, eller hvordan opfører det sig? Og det areal, vi er interesseret i, det er altså det, jeg får skrevet herover. Sådan. Så lad os prøve at se, hvordan vi kan gøre det. Og lidt ligesom vi løste før ved at introducere en grænse, så gør vi det samme her. Og i det, vi introducerer grænsen, så vil vi have en fast værdi, der går mod 0, hvor vi har problemet. Men vi finder stamfunktionen af det her inden, og det løser forhåbentlig vores problem. Så lad os prøve at se på, hvordan det kan lade sig gøre. Lad os bare kalde den her grænse igen for r, og nu går r mod 0. Og så skal vi bestemme værdien af integralet af store r, eller fra store r til 1, og den har en del med kvadrat x med hensyn til x. Sådan. Så nu skal vi lige have en mellemregning herover. Udtrykket her, en del med kvadratrod x, det er det samme som x i minus en halv dx. Og skal vi finde en stamfunktion til det, så skal vi finde noget, der differentieret giver den her minus en halv x. Det må være noget med minus, eller x i minus 3 halve. Fordi når vi differentierer, så bliver... nu skal jeg lige tænke mig om. Hvis vi bare siger x opløftet i en halv, når vi så differentierer, så ryger potensen 1 ned, altså vi får minus en halv, vi får en halv ned foran. Så vi skal have en faktor 2 her foran. Så hvis vi siger 2 gange x opløftet i en halv, og så differentierer den, så får vi en halv ned foran, og vi får potensen til at passe, og 2 og en halv går ud med hinanden, så det her, det er stamfunktionen. Så nu kan vi indsætte stamfunktionen.
og så jamen, hvad sker der faktisk her? Og det bliver så noget med 2 gange x opløftet i en halv. Og så skal vi have indsat grænserne. Den øvre grænse det er x lige 1, og den nedre grænse det er r, eller x lige med r. Og det kan vi så indsætte i udtrykket her direkte. Ja, ej, lad os lige tage en mellemregning mere her. R går mod 0, så havde vi så 2 gange, og så sætter vi x lige med 1 ind i udtrykket, så 2 gange kvadratroden af 1 minus, og så havde vi 2 gange kvadratroden af store r, og store r går mod 0, og vi kan faktisk godt sætte 0 direkte ind i udtrykket her. Så hele værdien af det her integral, det ender med at være 2. Fordi 2 gange kvadratroden 1, kvadratroden 1 det er 1 gange 2, så det giver 2-tallet her. Så minus 2 gange kvadratroden af 0, som er 0. Så i det her tilfælde, der var værdien af integralet også pænt bestemt. Så det var 2 eksempler på, hvordan man håndterer uendelige integraler. Og tricket er egentlig at undgå det punkt, hvor integralet er uendelig i det, man skal evaluere det, men lave en grænse, der sådan kommer tættere og tættere på det punkt, der er problematisk, altså hvor enten funktionsværdien går mod uendelig, som vi så i det sidste eksempel, eller hvor vi har, at integrationsgrænserne i det første eksempel også går mod uendelig. Det håber jeg gav et lidt overblik over, hvad man kan gøre med de her uendelige integraler.